Det kan altså kun blive en god dag, når der er så godt vejr. Der er både blå himmel og sol, og jeg ved ikke hvad. Det bliver en god dag. Det bliver en god uge faktisk. Det er min sidste uge i København, skulle jeg til at sige. Det er det selvfølgelig ikke. Men den her uge, der skal jeg være i København, og så i næste uge, der tager jeg til Aarhus hele ugen. Både fordi jeg skal tage noget julefrokost og noget housewarming og sådan noget, og så passede det bare med, at jeg lige skulle kunne blive hjemme hele ugen. Så kan jeg lige få catchet op med alle de folk, som jeg ikke har kunnet nå at se, når jeg har været hjemme. Så det bliver virkelig rart lige sådan at have en hel uge, hvor jeg sådan nogenlunde kan nå at se dem alle. Kunne det være pakker til mig? Jeg vil ikke se en PostNord-mand, men jeg føler ikke, at jeg mangler pakker for PostNord eller hvad. Man kunne jo blive overrasket. Det var til mig. Ej, nu bliver jeg helt glad. Jeg føler også low-key, at jeg ser min GLS-mand et par gange om ugen efterhånden, og det er altid den samme, der kommer. Men det er en ny uge, vi skal i gang i en ny renoveringsvlog. Jeg ved ikke, hvor meget renovering der heller kommer til at ske i den her video, så jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg kalder dem renoveringsvlogs. Men til gengæld, så tror jeg faktisk, der kommer til at ske sindssygt meget i den her video i forhold til indretning af min lejlighed, faktisk. For her i weekenden har jeg virkelig taget mig sammen og fået bestilt nogle ting, som sådan kan gøre, at jeg får lejligheden færdig. Altså ting, som jeg hele tiden sådan... Jeg har jo hele tiden vidst, hvad det er, den nærmest alt i lejligheden skulle se ud, fordi jeg har lavet de her collager, jeg har også snakket om det før, sådan af hvert rum, så jeg har bare sådan altid vidst, hvordan det hele skulle se ud, og jeg har faktisk ikke rigtig sådan ændret så meget i de der billeder. Det er stadigvæk, som jeg sad og tegnede det for sådan 3 måneder siden-agtigt. For eksempel så skal jeg lave sådan et DIY. Hvorfor kan jeg ikke sige det? Ja, DIY. Huh? I ved, hvad jeg mener. Jeg skal lave sådan et billede, som skal hænge over min sofa, og det har jeg faktisk også haft i tankerne siden, ja, for 3 måneder siden, at jeg skulle have. Men det skulle meget gerne komme i den her uge, så jeg har faktisk også lige fået leveret sådan 2 stålhylder, men jeg tænker lige at vente med at vise dem til det er, at vi skal sætte dem op, fordi det bliver ikke i dag, men det bliver i den her video, så det kommer senere. Desuden så har jeg endelig fået fat i mit drømmetæppe, har jeg næsten lyst til at sige. Jeg har seriøst drømt om at få fat i det her tæppe i flere måneder. Problemet er bare, at det er udsolgt overalt, og folk de vil have helt sindssygt mange penge for det, og der har bare været sådan lidt, jeg giver ikke så mange penge for et gulvtæppe, det kommer ikke til at ske. Og så ved jeg seriøst ikke hvordan, men så sidder jeg på Trendsales igen her den anden dag for at lede efter det, og så finder jeg så en, der sælger det, og han går så med til en fair pris, så nu har jeg købt det, og nu har jeg fået det, og jeg synes, det er så fedt, og I skal se det, fordi det er så nice. Mange har nok set det her gulvtæppe før, det er ret populært, men det er bare sindssygt svært at få fat på, medmindre folk de vil have sådan noget 2.000 kroner. Så jeg føler, jeg er meget heldig også til den pris, som jeg fik det til, men det er så fedt. Altså, prøv lige at se sådan, hvor cool det er, og jeg har bare altid tænkt, at jeg skulle have det her ude i min entré. Altså sådan, min entré vil aldrig være færdig, medmindre jeg havde fået fat i det her gulvtæppe. Jeg synes bare, det er så fedt et tæppe, og jeg tror seriøst, det kommer til at passe perfekt ud til min entré. Sådan, jeg tror virkelig, det kommer til at se cool ud. Men jeg kommer ikke til at lægge det ud i min entré, før sådan loftet og sådan noget malet færdigt, fordi der skulle jo noget, I kom maling og alt muligt på. Det kan vi ikke. Og ja, så har jeg generelt bare bestilt 1000 andre ting. Men jeg tænker, at det hele kommer i den her uge, så I kommer også til at se det i den her video. Så der er ikke nogen grund til at sidde og fortælle, hvad det er, for I skal nok komme til at se det. Det, der skal ske i dag, det er, at jeg tænker, at jeg skal have indrettet mit garderobeskab færdigt. Videoen sidst, den sluttede også med, at jeg lige havde fået sat et par skuffer derind. Men i dag, der tænker jeg, at vi skal have sat resten derind, så det er sådan fuldt ud indrettet, eller hvad man siger. Så det er faktisk bare det, vi skal i gang med nu, så jeg synes bare, vi skal komme i gang faktisk. I stedet for at bare sidde her og plopre. Så det eneste, jeg nåede sidst, det var egentlig bare at sætte de der 3 hylder i, og der skal være 4. Så skal der vist være en hylde, og så en garderobestang. Jeg har jo selv siddet og indrettet det, og det er jo lige meget, hvordan man indrettede det sådan i programmet. Jeg kan jo bare sætte det, som jeg vil. Men jeg tænker stadig umiddelbart, at det er den tegning, jeg sådan går efter. Så der kommer til at være 3 garderobestænger og en masse hylder og sådan noget. Så lad os egentlig bare gå i gang egentlig. Problemet med mit soveværelse er, at der bliver faktisk ret hurtigt sådan mørkt herinde. Det er også derfor, jeg gerne vil have, at den her dør den sådan skulle kunne åbne, så jeg kan få sådan solen eller lyset ind fra stuen af ind til mit soveværelse. Men forhåbentlig kan I stadig godt se noget. Der er faktisk 2 skuffer tilbage. Jeg kan blive bekymret om, det er, hvor højt sådan der mit tøj, det kan hænge for, at jeg stadigvæk sådan kan nå det. Skal i hvert fald ikke hænge højere op end det her. Hvis ikke jeg husker helt forkert, så skal vi faktisk lige have en hylde ind og ligge her. Jeg er ret sikker på, at jeg designede den til. Jeg skal lige have dobbelttjekket. The phone. Okay, så jeg fik lige kigget på det, og jeg har faktisk designet det som om, at der skal hænge en hylde nu. Er det hyggeligt, det her? Jeg kan lide det her. Okay, sygt, den har været lige. Hvad skal vi have en garderobestang på nu? Det er seriøst mega smart, at IKEA overhovedet har lavet skab, der er så smalt sådan i dybden. Det troede jeg seriøst ikke eksisterede. Nu skal vi måle igen. Er vi ikke max heroppe? Bum bum. Må ikke godt, at jeg kan nå deroppe, når der... Jo, snit. Vi mangler
mangler sgu da en garderobestang. Min umiddelbare tanke er, at fordi at det her skab det ligesom bliver indbygget, og der ligesom kommer hele den her sådan konstruktion rundt om, så tænker jeg, at fordi at det jo ikke bare er et skab, der sådan står løst, men fordi det ligesom sidder fast og alt muligt, så tænker jeg, at sådan til sin tid, når lejligheden engang skal sælges om lang aktiv, så bliver skabet ligesom sådan en del af prisen, eller hvad man siger. Så sådan, jeg kommer aldrig til at skulle have det her skab med videre. Det vil sådan de nye ejere bare sådan overtage, så sådan, det er ret nice at tænke på, at jeg ikke på et eller andet tidspunkt skal slæbe hele det her skab ned igen. Men ja, så kan de jo gøre whatever, de har lyst til. Så I kan lige få lov at se det sådan fulde, færdige resultat. Vi mangler faktisk stadigvæk 50'er-skabet, som skal stå herovre. Men der kommer til at blive skåret så meget i det, at sådan, det giver ikke mening sådan, at indrette det endnu og sådan noget, fordi ja, der skal skæres sindssygt meget i det. Men i hvert fald, så har jeg egentlig bare de her tre sådan, tøjstænger, eller hvad man kalder det. Så har jeg hylde der, der. Og der, den derovre, den er så til smykker og sådan noget, så det er sådan en, så er der bare de her rum. Det havde jeg nemlig også i mit gamle skab, så jeg følte sådan lidt, at jeg var nødt til at have det her. Så har vi 5 skuffer her, som jeg tænker er til sådan undertøj, træningstøj, generelt bare tøj, der ikke skal hænge på, på en bøjle. Og til sidst, så har jeg de her 3 skohylder, hvor jeg egentlig bare skal have, ja, alle mine sko stående. Jeg synes, det er chok over, hvor stort det er, når man så tænker, at der kommer et skab mere sådan med hylder i. Det er fuldstændig sindssygt. Dagen efter nu, der skete faktisk ikke så meget mere i går andet, end jeg bare gik sådan og hyggede rundt med sådan at få fyldt mit skab op og hænge mit tøj op og sådan noget. Det var så dejligt. Der var lige pludselig tøj, jeg havde glemt, jeg havde, fordi det bare har lagt i kasser og sådan noget. Jeg har slet ikke kunne finde mit tøj. Men nu er det endelig inde i mit skab. Vi kommer selvfølgelig til at skulle tage det hele ud igen, når det er, vi skal bygge. Umuligt. Ej, hvor dårlig timing, mand. Det er også bare fordi min mikrofon, den er ret stærk, så jeg føler sådan, at I faktisk godt kan høre det ret meget. Jeg håber ikke, det er alt for træls. Jeg skal nok prøve at snakke så højt som muligt, så I kan høre det. Hvor kom I fra? Nå jo, det hele kommer også selvfølgelig til at skulle ud af skabet faktisk igen, når det er, vi skal bygge skabet. Men altså, nu er det hele der sådan ude af kasse og sådan noget, så ligger jeg det bare på min sofa til den tid eller sådan noget. Men der skal faktisk ikke ske det store med lejligheden i dag, fordi jeg stadigvæk bare venter på, at der kommer en masse pakker og sådan noget, så vi kan få hængt de der hylder op og begynde at indrette lidt. Til gengæld så har jeg 2 aftaler i dag. Aftalt her 13:30 med en ven fra Aarhus, som skal rejse her lige om lidt, så han er lige i København. Og så i aften, der har han aftalt med en veninde, hvor vi skal ind til det, der hedder Diamond Slice, der ligger på Nørrebro. Jeg føler efterhånden, jeg har været der ret mange gange, men de laver helt sindssyg pizza, så sådan, hvis nogen nogensinde spørger mig, om jeg vil med, så vil jeg altid sige ja. Så ikke de helt store planer i dag, men den her video, den er også i samarbejde med NAKD. Og siden at det er Black Week, så kan I faktisk lige nu, der kommer ikke til at være en rabatkode den her gang, men til gengæld, så kører de med nogle vanvittige rabatter i den her uge, og jeg skal nok lige skrive sådan alle detaljer skam. Så det synes jeg selvfølgelig skal gå ind og tjekke ud, og så vil jeg selvfølgelig lige vise jer de ting, som jeg har valgt. Jeg har fået verdens største pakke. Jeg mente det, da jeg sagde, den var kæmpe. Og grunden til, at pakken er så stor, er det faktisk, fordi jeg har valgt nogle håndklæder derinde, fordi jeg manglede faktisk sådan store håndklæder ud til mit badeværelse. Og så jeg den ikke, de solgte håndklæder. Det havde jeg ingen idé om, at de gjorde. Jeg tror, jeg har valgt 3 hvide. De er faktisk fra Josefine H.J.'s kollektion. Jeg ved ikke, om de lige er kommet ud, eller om jeg bare har overset, at de har haft det. Men det er faktisk sådan et sæt, så der er både sådan nogle små håndklæder, som man selvfølgelig bare kan bruge til sådan til hænderne. Og så er der selvfølgelig også det store håndklæde med. Og så har jeg faktisk også valgt 2 i den her brune farve, fordi jeg elsker jo brun. Tænker jeg efterhånden ikke kommer sådan noget chok for jer. My bad. Jeg har faktisk valgt 4 af de hvide håndklæder. Så nu har jeg alle de håndklæder, jeg skal bruge. Jeg tænker ikke, jeg skal bruge flere i hvert fald. Det næste, jeg har valgt, det er den her mega cute lille sorte taske. Prøv lige se, hvor nuttet den er. Jeg tænker ikke, at jeg sådan skal bruge den i den her sådan lange strop, men jeg tænker bare, at jeg sådan vil bruge den sådan her. Man kan selvfølgelig bare sådan klipse den her lange snor af, hvis man heller ikke vil have den. Den glæder mig faktisk sindssygt meget til at prøve. Er det fordi, jeg føler bare generelt, at jeg sådan altid mangler pæne toppe. Sådan hver gang jeg skal noget, så går jeg i panik, fordi jeg ikke har pæne toppe. Fordi det er så sjældent, jeg skal bruge dem, eller så render jeg bare rundt i sådan nogle t-shirts og sådan noget. Og så synes jeg bare, at den her var virkelig fin. Vi skal nok lige prøve den på. Jeg vil bare lige finde et par bukser, så vi kan få det sammen. De her, de så sindssygt nice ud på modellen, så jeg håber, at de sidder lige så godt på mig. Oh my god. Altså, hvis der er en ting, Nick, at de kan, så er det seriøst at lave bukser nogle gange. Altså, nogle af deres bukser, de sidder helt sindssygt. De er da så fede. Jeg elsker sådan detaljen her foran. Det føler jeg ikke, man sådan har set før.
før. Og prøv lige at se, hvor godt de sidder om bag på os. De er altså en lille smule for lange, men altså, det er alle bukser til mig, så altså, det er meget sjældent, at jeg ikke enten skal sy dem op eller lige sådan klippe dem til. Så dem skal jeg bare lige have fikset, og så tror jeg næsten godt, at jeg kan garantere, at I kommer til at se mig gå i den her konstant. Jeg er også sådan en type, når jeg så finder et par, som jeg bare elsker, så går jeg ikke andet, så går jeg altid bare i de samme bukser. Wow! Jeg elsker materialet. Det er som om, den bare sådan falder virkelig fint, og sådan, den krøller ikke eller noget. Ej, den er så flot. Okay, en succes. Nu har jeg faktisk virkelig høje forventninger til resten også. Dem her har jeg synes også glædet mig røv meget til. Jeg er blevet kæmpe fan af sådan den her type sko, som sådan er lukket her foran, og som er sådan en lille smule spids. Jeg synes, det er så nice. Det her outfit sammen kunne faktisk være sindssygt nice. Jeg ved ikke engang, om I kan se så langt ned og se alt det andet rød, jeg også har liggende. Vi skal lige lave en tester, fordi de her sko, de kan faktisk nogle gange godt være sindssygt svære at gå i, fordi det sådan flipper op her om bagpå, hvis ikke de sidder ordentligt fast. Okay, de her, de gode, de slipper ikke. Jeg har nemlig et andet par, dem der, som jeg havde på til Simba-prisen. De kan godt slippe lidt her om bagpå. Og så er de bare sindssygt svære at gå i. Det næste ting, jeg har valgt, det er også sådan en fin top, hvor der er de her sådan blomster på. Jeg tror faktisk, det er sådan velour. Den her er der også vold. Ej, den her, den er virkelig... Oh my god. Hvordan er jeg så heldig i den her omgang? Det hele, det sidder bare perfekt. Jeg er seriøst kæmpe fan, og jeg elsker seriøst længden. Altså, jeg elsker trøjer, der sådan stopper her. Jeg synes, det ser så cool ud. Ej, det er 10 ud af 10, seriøst. Nu går vi lige en helt anden retning, for næste ting, jeg har valgt, det er en sweatshirt. Og det er fordi, det gik op for mig, at jeg faktisk ikke har nogen sådan grå sweatshirt. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde har haft en. Det kan godt være, jeg har det, men jeg kan ikke finde den. Okay, den her, den er vel cool. Og hvis der er noget, jeg elsker sådan ved sweatshirts og hoodies, så er det seriøst, hvis de har noget i bunden, bare går sådan lige ned og ikke sådan sidder til og sådan noget. Fordi så kan man have sådan en oversized t-shirt indenunder og ligesom lave sådan et lag på lag outfit, og det synes jeg bare ser sygt cool ud. Den her beholder jeg på. Så har vi faktisk et par jeans mere, kan jeg se. Og jeg tror faktisk, at jeg valgte dem her, fordi jeg er ret sikker på, at det er samme model som et af mine sådan yndlingsparbukser, jeg har fra Naked. Ja, Naked's buksegame, det er seriøst helt sindssygt. Altså bare se dem her også, de sidder også bare vanvittigt godt. Og det fede ved dem her, det er, at dem her kan du også godt sætte sådan højtalere, hvis det er det, du vil. Det er faktisk et par lavtalere bukser, men du vil snildt sætte dem her, hvis du sådan er mere til sådan højtalere bukser. Så må vi se, om det sidste par bukser her også lever op til forventningerne. De er meget fede også. Jeg ved faktisk ikke, om jeg skulle have haft dem i en 36 måske. Jeg er begyndt at tage lidt på igen, så sådan, det hænger sådan lidt ud over kanten. Altså det er ikke fordi, de sådan er ubehagelige på eller noget, men så skulle jeg bare sådan have en sweatshirt ud over, så man ikke ser kanten, hvis. Så jeg ville nok have taget en 36, hvis du var mig, men ellers så sidder de jo vanvittigt godt. Jeg er kæmpe fan af dem her. Jeg elsker farven, jeg elsker materialet, jeg synes, de er så fede. Ej, jeg håber, de stadig klarer min 36, så skal jeg seriøst have bestilt dem med det samme. Jeg bliver faktisk lidt ked af det, hvis de er udsolgt. Det var sådan set bare alt for mit Naked haul i den her omgang. Husk, at I selvfølgelig kan gå ind og tjekke deres vanvittige rabatter ud her til Black Week og Black Friday. Og ellers så tænker jeg egentlig bare lige, at jeg får ryddet det her op, og så vender jeg tilbage, når det er, at der sker noget nyt. Jeg fik faktisk nogle af pakkerne i går, som det er, jeg jo har snakket om, jeg har bestilt. Jeg har selvfølgelig ikke åbnet dem, fordi jeg tænkte, at det skulle I da selvfølgelig være med til. Så nu kan vi lige åbne dem. Der står faktisk også, at min pakke med det der billede, der jeg skulle lave ind til min stue, det gerne skulle blive leveret i dag. Så det kan være, vi skal lave det i morgen, eller så bliver det fredag. Vi skal i hvert fald nå at lave det, inden det er, jeg tager til Aarhus. Så i den her pakke, der har jeg bestilt lidt forskelligt. Det første, jeg har bestilt, det er faktisk sådan to sæber. Den ene det er ud til mit badeværelse, og den anden er herud til mit køkken. Jeg har købt to sæber fra det, som hedder Meraki. Det er to forskellige. Den ene, det er sådan en. Den ene, den hedder Tangled Woods, og den anden, den hedder Silky Mist. Så jeg skal ikke udlevere nogen, og jeg siger ikke, at alle gør det her, men jeg vil gerne indrømme, at jeg kommer til at gøre det. Så jeg ved, at der er nogen, de har dem sådan der stående, selvfølgelig bruger dem, og når de så er tomme, så tager de bare en eller anden sådan tilfældig sæbe sådan og hælder i, fordi selve sådan flasken er jo sådan pæn i sig selv, ikke? Og jeg vil gerne være ærlig indrømme, at jeg kommer til at gøre det samme, for jeg kommer ikke til at gå ud og bruge 100 kroner hver gang, bare fordi jeg gerne vil have en pæn flaske stående. Altså det kommer ikke til at ske, så meget går jeg ikke op i min sæbe, altså det er fuldstændig ligegyldigt for mig. Og så tænker jo nok, hvorfor jeg ikke bare har købt en dispenser, som er lavet til, at man bare fylder den op. Og det har jeg simpelthen ikke, fordi at jeg synes, jeg har set hele nettet igennem, og jeg synes ikke, jeg kunne finde nogen, jeg synes, der sådan passet ind i lejligheden. Jeg ved ikke, jeg er meget sådan kredsen med sådan noget. Jeg tænker meget over sådan noget. Ligesom med min svamp, der ligger i min håndvask, de skal helst være sådan sort-hvid. Der ved jeg, der er mange, der er ligeglade, men det er jeg ikke. Det næste, jeg har købt, det er faktisk to knæer, eller kroge, eller hvad man vil kalde det. Det hedder vel en knæ, som skal hænge ude i min entré ved siden af mit skab. Jeg får det der skab, som står derude. Det skal lige sådan skæres til og sådan noget. Og så skal det sådan dække min eltavle. Og så kommer der også nogle hylder der i, så det er, at når folk kommer, så kan de sætte sine sko ind i skabet. Men der kommer ikke til at være plads til jakker, så nu har jeg lige købt
2 knager, og jeg kommer nok højst sandsynligt til at skulle købe nogle flere, men jeg synes, de var en lille smule pricey, så jeg kunne få mig selv til at købe 4, selvom det nok er 4, jeg skal bruge. Men nu har jeg købt 2, og jeg synes, de er så fede. Altså, det er ikke fordi, de er dyre. Jeg tror, jeg gav sådan noget 160 for 2, men igen, det er knager. Jeg føler ikke, at det burde være så dyrt, men jeg synes, de var sygt nice, og jeg føler, at den har flere funktioner. Nu skal jeg prøve at se. Selve knagen, den ser sådan her ud, så sådan, man skruer den jo bare ind sådan her, og så er det ligesom, så den kommer til at se sådan her ud, når den hænger. Så den er mega simpel, men jeg synes bare, den var virkelig fin, sådan detaljerne og sådan noget. Men det smarte eller det praktiske, jeg tænkte med dem her, det er, at du kan jo både hænge sådan der en jakke herinde på den der lille krog, men så kan du også hænge en jakke ud over på den store krog. Så det er også derfor, jeg tænkte, at jeg kan godt lige overleve med 2 i et godt stykke tid, fordi så har jeg plads til sådan 4 jakker-agtigt. Den anden sidste ting, jeg har købt, det er faktisk en ting, som skal stå på de der stålhylder, som jeg har preachet så meget om, at vi skal have sat op. Og vi skal også stadigvæk have sat dem op. Det kommer også i den her video. Og der har bare altid tænkt, at jeg skulle have den her, som skulle stå på de hylder. Jeg så den faktisk helt tilbage til dengang, jeg var i Sevilla og var inde i den der butik, der hedder End. Det var der, jeg så den sådan første gang, og så har jeg bare tænkt på den lige siden, og så, ja, har jeg fast taget mig sammen til at købe den nu. Jeg synes, den er så nuttet. Altså prøv lige at se. Den skal jo forestille et ballondyr, og det tænker jeg, at I sådan der kan se. Og sådan bare i træ. Jamen, den er så cool. Så den sidste ting, jeg købte, det er faktisk en ting herude til køkkenet. Og det er faktisk også en stålhylde, for at det ikke skal være løgn. Men den har lidt en anden farve, end dem, jeg skal have ind til min stue. De er sådan lidt lysere i det. Hvor den her, den passer lidt mere sådan til min bordplade herude. Og det var ret vigtigt for mig i og med, at den jo ligesom skal hænge herude, at det sådan passer til alt det andet. Alt efter om der lige er skruer med, så gad jeg faktisk godt sætte den op nu. Oh my god, den passer perfekt jo. Det er sådan en til en samme farve. Men det er den her hylde, den er fra House Doctor, og den er 4 cm. De har vist også en, der er 40, hvis ikke jeg husker helt forkert. Og det, der sådan var min tanke, det var, at den skulle hænge over på den her side faktisk. Fordi så tænkte jeg, at mange af de har jo sådan der en bakke stående sådan med salt og peber og olie og sådan noget. I ved, de der essentials, som man bare sådan skal bruge hele tiden, som bare skal være sådan let tilgængelige-agtige. Men jeg kan mærke, at jeg har ikke rigtig lyst til, at der skal stå en bakke på min bordplade. Generelt så kan jeg faktisk ikke lide, at der står for mange ting på min bordplade. Jeg prøver at passe på den. Ej, det bliver skidegodt det der. Det tror jeg faktisk virkelig kommer til at se sygt nice ud. Egentlig så har jeg jo lidt lyst til at gå ned og købe de der skruer, så det er, at jeg kan få sat den der hylde op ude med køkken. Men først, der skal jeg lige have skudt min Naked-kampagne til min Insta, og så skal jeg basically mødes med Ida lige efter, så jeg kan ikke rigtig nå det, men jeg tænker bare, at jeg sådan gør det på vej hjem-agtigt. Og selvfølgelig med yndlingstasken, jeg også viste jer sidst. Kan I bedre se den nu? Der var en, der skrev sidst, at personen ikke ordentligt kunne se den. Men kan I ikke godt se den? Men jeg vil sikkert lade stadig nu, vi skal mødes på noget, der hedder Ro Bakery. Det ligger inde i Villa Copenhagen. I ved, ind i det der hotel der. Jeg er kommet hjem nu, og Ida, hun er kommet med hjem. Så nu kan hun lige hjælpe mig med at sætte den der hylde op. Og nu lavede jeg sådan en meningsmåling på Insta med, hvad folk synes, hvor den skulle hænge. Og mange de var sådan, jo højere op som muligt, fordi ellers så sådan, når man steger mad og sådan noget, så vil det sætte sig ned under. Men den skal heller ikke hænge så højt op, at det ser dumt ud. Jeg tænkte, du lige prøver at holde den, og så kan jeg lige se, hvad jeg synes på afstand. Er det sådan over her-agtigt? Lige på, eller? Ja, lige på. Jeg synes, det her det er lavt. Ja, ikke? Også hvis du engang tog en stor gryde, så ryger den næsten ned i. Det er tømt mere. Ja, yeah, sorry, jeg får skrinde. Muller! Ikke? Ja, det er godt til dig, bare med stående. Ja. 58 minus med 80, hvad er det? Det er 60, 70, 80, det er 21. 21 divideret 2. Det er 10,5. Ikke? Godt. Så der skal være 10,5 på hver side. Ja, den sidste, du skal spørge. 58 divideret 2. Det er 29, ikke? Mia. Og så sætter vi den her lige marker på. Nu håber jeg. Nu! Fandme, du holder den lige. Er det midten for dig, når du står lige nu? Ja. Men du, vil du også godt lige kigge sådan, hvor du synes om højden og alting? Det er perfekt. Okay, så tager jeg den bare i den anden side, så kan du give slip. Ja. Må jeg slippe? Ja. Oh. Hvis den er skæv nu, så græder jeg. Hvad for ondt i armene? Jeg synes, det ser meget flot ud. Ja, ikke? Ja, ja. Jeg tror bare, det er fordi, der lyser herover, at det ligner det større for sådan. Ja, jeg forstår godt, hvad du mener, men den er lige her jo. Ja, ja, den er lige. Fuck, vi er gode, mand. Er det det første, jeg lærer, har lavet det ikke herude? Wow. Og min oliespray. Du kunne også have en bog til at stå. Jamen, jeg ønsker mig faktisk en julegave. Det var rigtig godt, tak. Og dem, der siger andet, det, okay. Så er det godt, de ikke bor her. Fuck, det er godt. Sådan. High five. Jeg føler altid, vi to, det går altid godt. Ja, vi er faktisk ret gode til sådan noget. Det er dagen efter nu. Hvad var det nu? Jo, vi satte hylden op i går. Det var det, der skete. Og så viste jeg den der pakke, der jeg havde fået. Måske I allerede kan se det.
Tada! Okay, måske har I ingen idé om, hvad det er, men jeg fortalte jo omkring det her sådan, DIY. Der kunne jeg sige det rigtigt. DIY-projekt i tankerne, som skulle hænge her over min sofa. Jeg lavede en meningsmåling på min Insta for noget tid siden, hvor jeg sådan, havde min første sådan, indskydelse af, hvor stort billedet skulle være, hvor jeg sådan, spurgte folk, sådan, er det her for småt, fordi min sofa er jo ret stor, så jeg følte også, det skulle være sådan okay størrelse. Og basically alle de sagde, ja, det er for småt, og jeg var sådan, fuck. Fordi når man skal op og købe lærred, jeg skal nok lige forklare, hvad det hele går ud på, så I sådan forstår. Men når man skal op og købe noget i de her størrelser, så bliver priserne helt vanvittigt dyre. Ja, og så får du så også sådan her kæmpe pakke. Jeg ved ikke, altså kan I godt fornemme, hvor stor den er. Den er sådan der 70 gange 140, det er jo en kæmpe pakke. Men I stemte, og I var alle sammen sådan, nej, det er for lille. Og så var jeg sådan, okay, så må jeg jo købe en større. Så det gjorde jeg. For nogle måneder siden, hvor jeg lå på min lille luftmadras herinde, og hele lejligheden sejlede, fordi jeg var i gang med at rive tapet ned, der falder over den her reel, som en eller anden gut har lagt op, som viser sig at have en eller anden sindssyg lejlighed. Altså hans lejlighed er så fed. Men han har lavet den her reel med det her billede, som han har fået, som der er en eller anden kunstner, der sådan har lavet. Jeg har ikke lige sådan undersøgt sådan hende, der sådan har lavet billedet, men jeg synes bare, at det her billede var sindssygt fedt, og jeg har en eller anden ting med, at jeg godt lige sådan at prøve. Jeg ved ikke, hvorfor det er, jeg tror, at jeg sådan er god til at tegne og sådan noget, for hvis der er noget, jeg kan finde ud af, så er det både at tegne og at skrive. Men jeg har en eller anden ting med, at jeg gerne vil lave tingene selv. Jeg lavede også et billede, jeg havde hængende hjemme i Aarhus, som faktisk endte sindssygt godt, som jeg synes er så cool. Så efter den succesoplevelse, så tror jeg åbenbart bare, at jeg kan lave alt. Så jeg kan lige smide et billede ind af billedet. Det er ikke fordi, det sådan er noget specielt, hvis det giver mening. Der er nok nogen, der vil synes, det er mega kedeligt, og sådan, måske ikke sådan kan se det fede i det, men jeg synes, det er så cool, og sådan, hvis jeg kan lave noget, der sådan nogenlunde minder om, så synes jeg også bare, det er fedt sådan at tænke på, at jeg selv har lavet det. Ikke at det er min idé, men bare det, jeg selv har lavet det. Og det har været så svært sådan at regne ud, hvad for noget materiale jeg sådan skulle bruge, for jeg er faktisk overbevist om, at hun har tegnet på sådan noget akvarelpapir, tror jeg det hed. Akrylpapir, akvarelpapir. Det er sådan noget specielt papir, og så er jeg ret overbevist om, at hun også har brugt sådan nogle olieblyanter. I ved dem, der man havde sådan der i folkeskolen, den der lille æske, hvor der sådan der lå de der blyanter i. Det er sådan min umiddelbare tanke. Det er sådan, jeg tror, at hun har gjort det, men jeg ved det jo ikke. Problemet var så, at det der akvarelpapir, det er skidedyrt, og specielt når vi kom op i de her mål, så skulle jeg give sådan noget 800 kroner eller sådan noget for sådan en rulle med sådan noget papir. Og der var sådan, det kommer ikke til at ske. Så det jeg endte med, det er, at jeg har faktisk købt et lærred, fordi jeg har en eller anden idé om, at sådan det underlag sammen med en olieblyant vil give nogenlunde samme udtryk. Jeg ved det ikke, men jeg har købt det lærred, som er 70x140, og så har jeg købt nogle olieblyanter. Og så har jeg så købt en ramme. Man kunne bare købe sådan en rammer på mål, og jeg tror faktisk ikke, den er samlet. Vi skal nok lige åbne den. Nå ja, og det her, det endte faktisk ikke med at være sådan sindssygt dyr. Jeg tror, jeg endte med at give sådan noget 1.100 eller sådan noget. Og det synes jeg er billigt i forhold til, at det både er et lærred, blyanter og en ramme. Det er virkelig billigt, fordi en ramme i sig selv kan godt koste sådan noget 1.500 kroner. Nå, det ligner sgu, at min ramme, den er blevet sat på. Det stod der ellers, den ikke ville være. Ej, hvor er den sej. Og hold kæft, hvor er den stor, mand. Nå, men fedt, den der ramme, den er samlet. Så her, der kan I se lærret. Det er ikke engang, fordi det ser så stort ud her, men sådan, i virkeligheden er det kæmpe. Og så har vi ramme om bagved. Faktisk den her ramme, det hedder en svæveramme, når det er, at der skal et lærret ind i, fordi så er der ikke det her glas, som en normal ramme vil have. Den er heller ikke særlig dyb, og så kan man sådan fornemme den her sådan træstruktur i. Og jeg synes bare, den var virkelig fin. Jeg tror, selve rammen kostede 800 kroner eller sådan noget, og det synes jeg faktisk ikke er særlig galt i forhold til sådan, hvad en normal ramme i den her størrelse vil koste, altså de koster så mange penge. Og ja, så har jeg så købt de her olieblyanter. De ser selvfølgelig ikke helt lige sådan ud som dem, man havde i skolen, fordi det er sådan nogle lidt mere fancy, nogen tror jeg. Det kan også kun 10 kroner, så det er ikke fordi, det er sådan så dyrt. Jeg har købt den her sorte en, og så købte jeg faktisk den her, fordi jeg troede, det var sådan en mørkegrå-agtig farve, men jeg tror faktisk, den er lidt mere sådan brun, end den er mørkegrå. Så jeg ved ikke rigtig, om jeg kommer til at bruge den her, men den vigtigste er i hvert fald den sorte. Og jeg synes, det er så nøjeren, at jeg skal tegne på det der lærred, fordi det er jo sådan, du kan jo ikke sådan slette det igen. Så jeg vil lige sådan der prøve, bare lige på et stykke papir, og lige prøve at sidde og tegne lidt. Altså, det er jo vitterligt bare smiley, jeg skal lave, ikke? Det her, det synes jeg faktisk er et meget godt første forsøg. Jeg har jo faktisk også en smiley-tatovering. Jeg elsker smiley'er. Og så tænker jeg, at nogle af dem kan man jo bare presse lidt hårdere, så de bliver mere sådan tydelige. Okay, det var altså virkelig grimt tegnet, den der, ikke? Men sådan, kan I godt fornemme. Okay, det tror jeg faktisk ikke bliver særlig svært. Så jeg får lige billedet over på min computer, og så tænker jeg egentlig bare, at vi prøver. Så krydser jeg fingre for, at det ender godt. Ej, jeg synes, det er så nøjeren sådan noget her. Jeg kan slet ikke. Oh my god. Now we have to be artsy. Jeg ved ikke, hvorfor det altid tror, at jeg kan sådan noget her. Er det bare at starte, eller hvad? Jeg tør ikke, venner. Problemet er også, at jeg tænker for meget. Jeg tror seriøst, det bare er at sådan ikke tænke. Så har hun jo så også prøvet at smushe det ud. Det gør jeg også lige lidt. Skal jeg prøve at lave en, der er sur? Fuck, den blev grim. Jeg tror, det skal være meget mere oven i hinanden. Ja, der skal selvfølgelig være flest, der smiler. Det er jo klart. Jeg tror bare, jeg skal fatte, at mit ikke kommer til at se sådan der ud, fordi jeg også har lavet dem lidt mindre. Ikke, at der er noget galt i det. Det er jo bare min måde, jeg har gjort det på. Altså,
på afstand ser det fucking sejt ud. Skal jeg ikke bare lige sidde og hygge lidt med det her, og så vender jeg tilbage, når jeg har tegnet færdigt? Det er jo ikke, fordi der sådan sker noget nyt. Altså, I kan godt se, sådan der på lang afstand, så ser det faktisk meget cool ud. Okay, så jeg ved ikke, om det sådan der er færdigt nu. Man kan sige, der kommer jo ikke noget glas eller noget på. Det kommer jo op at hænge, som det er. Så sådan i teorien kan jeg jo godt gå og sådan tegne mere på det, hvis der er, jeg føler, der mangler noget. Jeg ved ikke, hvorfor, men der er et eller andet med sådan den her smiley, der er der. Den gør mig ret glad. Jeg ved ikke, hvorfor. Men hvis I bare sådan der forestiller jer, at det kommer op at hænge sådan der, så føler jeg det også, det er ret cool, er det ikke? Er det sådan et eller andet med, at det skal hænge? Jeg tror lige, jeg skal have googlet, hvordan det her det fungerer, fordi det har ingen idé om. Jeg har fundet ud af det nu. Der er nogle huller i rammen, hvor det er, man så skal skrue nogle skruer igennem. Og så er det noget med, at man skal lige gøre sådan, at lærret ligger med nogenlunde samme afstand til rammen hele vejen rundt. Det har ingen idé om, hvordan jeg kommer til at gøre. Men først og fremmest skal jeg lige ned og købe nogle skruer, så det er, at jeg kan sætte den fast. Så jeg hopper i Silvan, og så vender jeg tilbage, når det er, vi skal prøve at sætte det sammen. Mig, der bare går direkte ud i regnen, uden at tænke over, at jeg kunne have taget en paraply med eller andet. Men jeg fik købt nogle skruer, jeg endte med at købe nogle, der var 25 mm, fordi jeg var så dum ikke lige at måle, inden jeg gik. Jeg tænkte bare, ja, det er jo bare skruer. Men nej, der findes 1000 forskellige størrelser skruer. Men jeg har lige kigget, og det skulle nogenlunde gerne passe. Så er det helt stort spørgsmål, bare hvordan vi lægger det her lige. I ved, det er sådan mellemrummet mellem rammen og lærret, der kommer til at være sådan en lille mellemrum. Og det skal jo helst være lige over det hele. Den kan jeg altså ikke lige regne ud, hvordan man skal gøre. Okay, nu ligger der noget der. Jeg har bare lige taget sådan et stykke her, som jeg har foldet over. Det værste er, at den skal jo vendes om. Jeg kan jo ikke skrue den sådan her. Så det skal jo helst være i spænd. Så nu har jeg sådan der lagt den i spænd, men nu har jeg ingen idé om, hvordan jeg skal forvente den her om, uden at det sådan der rykker sig rundt eller falder ud. Det er heldigvis nemt, fordi der er allerede lavet huller, der hvor skruerne de skal ind. Så det er jo dejligt, kan man sige. Vi skal det op og hænge, og jeg har jo ikke lavet et eneste hul på den her væg endnu, så jeg synes, det er så nøjeren. Okay, så sofaen den er 3 meter. Billedet er 140. Med 140 minus 3 meter, det er 60. Det er 160. Hvad er det egentlig lige, jeg har gjort? Jeg ved ikke lige helt, hvorfor det er, jeg har gjort det der. Jeg skal bare finde midten på den her, og så midten på lærret, og så stille den der. Nogle gange, så er jeg seriøst dum. Next prop er jo også bare lige, hvor højt den skal sidde. Et eller andet sted er det så ikke bare at sætte en eller anden skrue, og så få det til at stå lige med nummer 2 skrue. Okay, vi prøver, og nu har jeg markeret i hvert fald. Skal det bare sidde en der og en der. Ej, hvor er det nøjende. Jeg tror ikke, I forstår, hvor nøjende det er for mig at lave de her huller. Jeg kan slet ikke. Se, og så er det bare, at vi skal have den til at hænge lige. This is not easy. Nu tager jeg altså bare lidt en chance, fordi jeg føler det der. Sandhedens time. Tør jeg lige den der muller op for at se, om det hænger lige. Okay, sygt. Okay, det der, det er vanvittigt. Ej. Den er lige. Den er kraftedme lige. Hold kæft, hvor godt, mand. Hvis der er én ting, som jeg har fortjent nu, så må det næsten være den her. Jeg er stadig i chok over, hvordan jeg fik det der billede til at være helt lige. Skål på en kæmpe succes. Godmorgen, venner. Så det er fredag i dag, og det er den sidste dag i den her vlog, fordi jeg tager til Aarhus senere i dag og skal være der den næste uges tid. Men det vi skal nu, og det sidste vi skal i den her vlog, det er nok også den ting, som jeg har snakket mest om, og som jeg har glædet mig allermest til i hele den her video. Og det er at få hængt min stålhylder op, hvor jeg skal have alle de der ting stående, som jeg har gået og samlet på. Jeg har nemlig her til morgen lige fået hentet den sidste ting, som jeg tænkte skulle stå på hylderne. Altså, det er jo selvfølgelig noget, der kommer til at ændre sig sindssygt meget undervejs, og sådan i julegave ønsker jeg mig der også nogle ting, som jeg gerne vil have. Skal stå på de der hylder, men sådan, i hvert fald til en start, så synes jeg i hvert fald, at jeg har fået samlet sådan okay mange ting. Det kan godt være, at der ikke er så mange, når jeg lige går i gang. Det er bare lige til en start, at jeg har fået samlet sådan en god mængde ting, som jeg tænker skal op og stå på hylderne, men sådan, det kommer 100% til at ændre sig sådan undervejs. Jeg har legnet det hele op herover, og sådan, der er ikke særlig mange ting i forhold til, hvor lange hylderne er, så sådan, det kommer nok stadigvæk til at se meget tomt ud, men altså sådan, jeg har da nogle ting, vi kan sætte der på. Men først og fremmest skal vi selvfølgelig have åbnet hylderne, og jeg har faktisk ventet helt til nu med at åbne dem, fordi at jeg gerne vil have, at I skulle være med til det. De er fra det mærke, der hedder Aloop, og det er mega nice, fordi de ligger faktisk i en by, som er rigtig tæt på den by, som jeg boede i Aarhus. Så jeg føler sådan lidt, at jeg får noget lokalt ind i min lejlighed, og det kan jeg meget godt lide. Jeg synes, det er mega fedt. Og jeg har altid tænkt, at de skulle hænge her, og det er faktisk primært af den grund, at jeg gerne vil have min Sonos-højtaler til at stå her på, og jeg har en stikkontakt der ikke lige er lavet færdig, men jeg har en stikkontakt der, og min Sonos-højtaler skal til en stikkontakt, så jeg tænkte, det var sindssygt oplagt sådan, ja, at sætte det her. Ej, det bliver så godt. Ej, jeg kan slet ikke. De er så flotte.
Så det, der er ret nice ved de her hylder, det er, at der er de her sådan knopper her, som man sådan skruer af. Og så kan du ligesom sætte en skrue ind her, og så kan du ligesom sådan dreje den på igen, så man altså ikke kommer til at se alle mulige skruer og sådan noget. That's pretty nice. Så nu starter den svære proces ligesom, og det er, at vi skal have dem hængt op, men ligesom også få dem til at hænge lige. Jeg snakkede lidt med dem omkring, hvordan man sådan skulle hænge de her hylder, fordi du kan jo både hænge dem this way, men man kan jo faktisk også godt vende dem om på den her måde. Og det føler jeg, det kan et eller andet, at de hænger den her vej. Så jeg skal lige hurtigt stå og overveje, hvad jeg vil gøre, inden jeg begynder at hænge dem op. Jeg prøvede lige at tage en video, så jeg lige sådan kan prøve at se sådan på afstand, hvad jeg synes. Og jeg tror faktisk, at det jeg havde tænkt, det var, at de skulle hænge sådan her. Men jeg tror faktisk måske, jeg hælder mere til, at de skal hænge den her vej. Men altså igen, det er faktisk ikke det helt store problem, for jeg kan altid tage dem ned og så bare vende dem om. Så sådan, jeg kan jo faktisk godt bare sætte den op og så bare finde ud af det sådan senere hen. Jeg tænker umiddelbart, at vi sætter dem sådan her faktisk. Den skal jo helst nogenlunde være tæt på stikkontakten, så den der ledning ikke kommer til at hænge alt for langt. Nå, men nu skal jeg bare have den til at være lige. Det er som om, at den ikke rigtig sådan vil tage ved. Det er som om væggen er bare hul. Se, nu skete der noget. Det var det, der var svaret. Længere skruer, fordi den er faktisk tæt på at være lige, og så alligevel ikke. Hold kæft, hvor er det godt, mand. Den er helt lige. Jeg er glad. Nå, så er det helt store spørgsmål jo så. Med nummer to lampe. Lampe, hvad snakker om? Hvor nummer to hylde skal hænge. Jeg er ikke lige helt sikker på, hvordan det præcis kommer til at skulle stå, men jeg tænker, at det her er sådan den højeste ting. Og jeg ved godt, den er jo ikke lige så høj som kassen, men sådan, så har vi da noget at gå ud fra i hvert fald. Jeg ved seriøst ikke, hvordan jeg sådan der gætter mig frem til noget, og så hænger det bare ligesom det skal. Inden vi sætter tingene op, så kan jeg lige hurtigt vise jer de ting, som jeg har samlet på. Det første, det er sådan en lysestage fra det, der hedder stof. Nagel. De er så seje, de her lysestager. Det er sådan nogle, man kan samle på, og så kan man sådan stable dem og sådan noget. De er så fine. Jeg har så dog kun den her enkelte en, og så er det lige gået op for mig, at sådan der... Jeg har de lys, der passer til. Det er sådan nogle specielle lys. Men jeg har kun to i den her sådan grå farve, hvilket jo er lidt dumt, når det er. Jeg har tre huller i den. Jeg kan jo ikke stille den op sådan her, så mangler der jo en. Super upraktisk. Og det har jeg slet ikke lagt mærke til, seriøst. De sidste lysestager her, de er fra det, der hedder Esther og Erik. Bare sådan nogle her. Der har jeg faktisk også nogle lys til, som har samme farve som... som de har, basically. Så har vi selvfølgelig min ballonhund. Den er seriøst så nuttet. Jeg kan slet ikke. Så har vi min Supreme-bog, og det var derfor, jeg købte den. Det var fordi, at jeg hele tiden havde i tankerne, at den skulle op og stå på de der hylder der. Nu ved jeg ikke, hvor lang tid jeg har fulgt med, for der er kommet rigtig mange nye til. Men den her, den købte jeg lige inden, at jeg flyttede hjemmefra. Så den har faktisk lagt i flyttekasser i rigtig lang tid. Bare ventet. Men det er den her Bear Brick, som hedder Shokumu. Og så følger der også den her lille version med ved siden af. Dengang jeg købte den, var det også fordi, at jeg vidste, at jeg skulle have sådan nogle her hylder på et tidspunkt. Jamen, den er så nuttet, jeg kan slet ikke. Og til sidst har vi den ting, som jeg var ude at hente i morges, som jeg også altid har tænkt, at jeg skulle have. Men det er den her lille, jeg ved faktisk ikke, den hedder flowerpot lampe, men sådan, jeg føler altid, jeg har kaldt det en Werner Panton lampe. Jeg er faktisk meget forvirret, men det er i hvert fald den her virkelig, virkelig smukke lampe. Og det er faktisk mega gennemtænkt, fordi jeg har jo kun én stikkontakt over, og der kommer min Sonos højtaler til at stå. Den skal jeg også stoppe at stå. Så jeg skulle jo helst have en lampe, som ikke var afhængig af en stikkontakt. Ej, det er så flot, jeg kan slet ikke. Okay, nu skal vi have det hele op at stå. Jeg føler faktisk, at bogen skal stå derop. Ser det mærkeligt ud? Tænke. Ej, hvor er det også bare træls, at jeg mangler den der ene, det der ene lys. Der er ikke så meget at gøre, når jeg ikke har den der. Okay, så I kan lige få lov at se det sådan nogenlunde færdige resultat. Altså sådan, både med højtaleren, den kan jeg ikke sætte til nu, fordi at stikkontakten ikke lige er blevet lavet færdig, men det gør den snart, så sådan, det kommer. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg vil sige. Altså generelt, så kommer der jo faktisk flere ting på hylderne, er min plan i hvert fald. Ej, jeg synes virkelig, det endte godt. Det ser så cool ud. Jeg ved ikke, om I sådan efterhånden godt lidt kan fornemme, hvilken vej jeg sådan prøver at ramme sådan. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har sagt det her før. Lige inden jeg flyttede, der sagde jeg også til en af mine venner, at sådan stilen og sådan viben, jeg gerne vil prøve at ramme, som sådan også er min indretningsstil. Jeg har bare aldrig sådan kunne sådan udtrykke min stil på den måde, hvis man kan sige det sådan, fordi jeg jo bare har haft mit sådan lille værelse derhjemme. Så det har jo været meget begrænset, hvordan jeg sådan kunne udtrykke min stil, hvis det giver mening. Fordi det her, det er sindssygt meget min stil, og nu har jeg haft en hel lejlighed, hvor jeg bare kunne sådan slå mig løs og vitterligt bare lave det, ligesom jeg havde lyst til, ligesom med mit køkken og sådan noget. Men hvad er det, jeg vil sige med det her? Det jeg i hvert fald sagde til ham, det var, at jeg gerne ville have, at når folk sådan kom ind i min lejlighed, så ville de bare sådan tænke, ej, her er mega cool-agtigt, men de ville ikke sådan lige umiddelbart kunne regne ud, om det sådan var en pige, eller om det var en dreng, der boede her. Det bare var sådan, det skulle bare sådan være nice, hvis det giver mening. Jeg ved ikke, om det var virkelig dårligt forklaret, men jeg synes i hvert fald, at jeg begynder sådan at ramme den vibe, som jeg også gerne vil, og sådan med de ting, jeg har købt og sådan noget, der føler jeg bare sådan, at jeg har ramt den spot on indtil videre i hvert fald. Nu begynder det jo faktisk virkelig sådan der at ligne en lejlighed. Fedt, mand.